Velkommen til anden del, andet afsnit af Strik og Snak, der handler om at strikke den her hue i glatstrik fra start til slut til min datter Leia. Og forud for den her video, der er der en video mere, der hedder Strik og Snak. Den linker jeg til herunder. Og så forud for den, hvis man har lyst til selv at beregne sin egen hue, så har jeg lavet en video, der handler om at beregne sin egen glatstrikket hue, du også kan se, og den linker også til her under videoen. Det er sådan, at i dag, der kan du se, der sidder sådan to herovre bagved, og det er fordi, jeg lige vil skyde ind nu her, inden vi går i gang, det er, at det er jo Leias to dukker, Smilla og Milla. Og det er Rubens barn dukker, og til Milla herovre, og det hedder de ikke i virkeligheden, de hedder noget andet, men vi har omdøbt dem. Det synes jeg, man skal selv finde på, hvad sin dukker hedder. Det behøver firmaerne ikke at gøre. Men Milla herover, hende kan man købe en lille smule tøj til. Ikke så meget. Jeg tror, der er 6 sæt eller sådan noget der. Og lad os bare skynde os at sige, jeg kan lide 3 af dem. Jeg ved ikke, hvad Leia hun kan lide. Det har hun ikke helt en helt stor holdning til endnu. Og her til Smilla, der kan man slet ikke få noget tøj. Heldigvis så har Rubens barn inde på deres hjemmeside, så har de sådan en, der hedder DIT, i stedet for DIY, do it yourself, så hedder den DIT, altså do it together. Og det handler jo simpelthen om at skabe tøj til de her dukker her, så de er ude på, at man ligesom skal skabe lidt sammen, og det kan jeg jo rigtig godt lide. Og på sigt er det også det, vi kommer til, men Leia, hun er 2 år og 4 måneder, så kommer ikke til at ske lige nu. Men jeg er simpelthen ved at lave tøj til de her små dukker. Jeg graduerer simpelthen i de to størrelser. Den lille Ecobot, og så dem, der hedder Rubens barn Cutie, og det kommer der et hæfte med inden så længe, og det er altså et PDF-hæfte, man kommer til at kunne købe i min shop. Den bliver ikke trygt. Og her der er den første lille søde kjole her, og det er Millas. Og så har jeg Smillas på pindene nu her. Det er slet ikke det, det skal handle om nu her. Det var bare, hvorfor de lige pludselig kom ind i baggrunden, de to, når de nu ikke var der sidst. Jeg er ved at strikke på Leias hue, og jeg har en lille centimeter igen. Og jeg strikker med den her halve magic loop her. Og det synes jeg er ret genialt, når man ikke lige kan finde en pind, der passer i længden. Og siden sidst, så har jeg jo nået at strikke et stykke glatstrik. For det var det, jeg sagde, jeg ville. Jeg vil ikke lige tage jer med på hele det glatstrikket stykke. Selvom strik og snak, det jo oprindeligt er ting som om, at du skal se med maske for maske for maske, mens jeg strikker og fortæller. Men det blev alligevel lige lidt for meget, synes jeg. Noget af det, jeg vil vise dig nu her lige om lidt, når jeg vender, det er jo, at vi skal have taget ind til kronen, og det gør vi med sådan en 8-punktsindtagning. Altså, vi tager ind på 8 steder hele vejen rundt, og det er det, der kaldes en rund indtagning. Og jeg har lige lært her i min medlemsgruppe, at der også er nogen, der kalder det en stjerneindtagning, men det er ikke det, jeg forstår ved en stjerneindtagning. For en stjerneindtagning i mit univers, der skaber den ligesom sådan en illusion af en stjerne hele vejen rundt. Men det er lige meget. Det er en rund indtagning. Og det synes jeg, at Leia hun skulle have på den her hue her. Fordi at den skal jo sidde under cykelhjelmen. Og hun har under den her, der har hun sådan en meget, meget tynd stof-elefanthue. Og den er bare ikke lige helt nok til ørerne. Og hun har et halstørklæde på, der varmer nakken. Så den der stofhue, den er bare for, at man ikke lige sidder og er helt bare nogen steder. Og jeg var først sådan lidt, skal jeg strikke en elefanthue til, en hun kan have på under, eller skal det være den her? Og så tænkte jeg, vi er bare så tæt på, at det snart bliver forår. Og så er den strikkede hue ikke helt nødvendig længere. Og slet ikke en elefanthue. Og så kan hun jo bruge den tynde stofhue, som hun har. Og så kan man ligesom tage den her henover på dage, hvor det er lidt køligere. Og så kan hun få en ny elefantstrikhue til, hvad hedder det, til næste vinter. Så den kan jo strikke i efteråret. Måske. Nu får vi at se. Nej, jeg får ikke helt så meget strik, som jeg gerne vil give hende. Desværre. Jeg gad godt at strikke meget mere til hende, men sådan hænger verden desværre ikke sammen. Så skulle jeg have mange flere timer her i døgnet. Noget af det, jeg er blevet spurgt om i forhold til huer, det er, om jeg altid strikker huer i glat strik. Om jeg ikke også strikker alle mulige mønstre, og det gør jeg jo. Når jeg vælger, at de her video her, den her lille serie her, den skal handle om glatstrikket huer, så er det lige så meget, fordi at der er rigtig mange, der spørger til det der med at designe selv.
der er rigtig mange, der godt kan kunne tænke sig at komme i gang med at dække sin egen trøjer og huer og vand og halseklæder og det hele. Og så er det glatstrikket små tilbehør. Det er bare der, hvor det er lettest at starte. Dermed ikke sagt, at du ikke sagtens skal starte med en sweater. Det kan du godt, men du risikerer også bare at få slået pusten fuldstændig ud af dig. Og det synes jeg er lidt ærgerligt. Det er rigtig rart at starte et sted, hvor succesen næsten altid er der. Og hvor, hvis den så ikke er der, så bliver man ikke helt så skuffet og ked af det, som man godt kan blive med en hel sweater. Og man vil jo gerne lave en sweater i et lækkert garn, og så har man brugt mange penge på det. Og så skal man se enten at travle det op, eller måske smide det ud, fordi man er blevet så træt af det. Nogle gange så hænger der noget historie ved. Jeg havde for eksempel en grå sweater, jeg strikkede til Michael for rigtig, rigtig mange år siden. Og den blev ikke helt, som jeg ville have den. Og så valgte jeg at travle den op, fordi jeg troede, at jeg ville bruge garnet igen. Men der sad simpelthen så mange aggressioner i det der garn. Og dårlige følelser, ligesom. Altså, fordi det var bare sådan en, jeg havde at strikke den. 7 ret, 3 vrang. Det var et Roman design, der var vildt flot. Altså virkelig, virkelig flot. Men hold kæft, jeg havde at strikke 7 vrang, 3 ret. Eller omvendt. 7 ret, 3 vrang. Og den kedede mig gevaldigt. Og så lå den i lang tid, og så tog den frem, og så lå den i lang tid, og så tog den frem. Og så kunne jeg jo se, fordi min strikkefasthed den ændrede sig, og sådan noget der. Så den blev bare, den blev grim. Og selvom jeg var næsten færdig med den, så valgte jeg så først at travle den op, og troede, jeg skulle bruge garnet. Det kom jeg så aldrig til, fordi der var så meget. Hver gang jeg tog det der garn frem, så kom jeg bare til at tænke på den der forfærdelige bluse. Så jeg endte med bare at køre garnet på genbrug. Lækkert, lækkert, dyrt garn. Og det er jo det, jeg mener med, at det er dødævligt. Og det er død ærgerligt, at man så har sådan noget garn liggende, som man måske aldrig får brugt. Derfor så anbefaler jeg jo at starte i det små, og så tage den derfra. Men nu vender jeg lige kameraet om, for så vil jeg vise dig, hvordan jeg tager de sidste mål her, og hvordan jeg så begynder mine indtagninger her til kronen, som det jo hedder. Inden jeg går i gang med at måle, så vil jeg lige vise dig her. Prøv lige at se en sjov maskedefinition, der er i det her garn her. Og så kan mange tænke, når de får sådan en maskedefinition. Det er i hvert fald sådan noget, som jeg hører. Det er, gud nej, der er noget galt med garnet. Eller, gud nej, jeg kan da ikke strikke. Men der er ikke noget galt med garnet. Det her, det er jo et silke alpaka garn. Og det er simpelthen spundet rigtig fast. Og det er spundet sådan, så det ligesom tvister om hinanden her. I kan se, spændingen den er ret tydelig at se. Og det er det, der ligesom giver den her maskedefinition. Og når det er spundet på den her måde her, så er det fordi, at producenten ønsker, at det skal være ekstra slidstærkt. Når man spinder noget kraftigt, så er det fordi, man ønsker mere slidstyrke. Så det er derfor. Hvis I så husker, så når jeg kommer her til at være færdig, så vil jeg gerne have sådan så, at når Leia hun bruger huen, uden cykelhjelm, så kan der sættes en pompon på. Og jeg havde fået sådan en fin pompon, som der ligesom kan bindes fast. Og til det så skriver Inge herovre på Insta, eller på YouTube, hun skriver, sy den dog på med en tryklås. Og det har Inge helt ret i. Det er bare sådan så, at Leia, hun har allerede en hue med en tryklås. Og lad os bare sige en ting, vi har kun tryklåsen tilbage. Så derfor så vælger jeg at vil prøve at binde den på, for at prøve noget andet, for det med tryklås, det holder ikke. Leia, hun mister sin pompon. Den skulle være 15 cm her fra start til slut. Og I kan jo godt huske her fra tegningen, at jeg havde planlagt, at ribben den skulle være 3 cm, og så skulle stykket, inden jeg begyndte at tage ud, det skulle være 12 cm. Men prøv nu at se her. Jeg sadlede jo om undervejs, for jeg synes, ribben den var lang nok, og så var den faktisk kun 2,5. Men det laver ikke om på, at den stadigvæk skal være 15 cm, inden jeg begynder på min indtagninger. Og det er den nu. Og jeg har lige gemt den markør hernede i strikketøj. Det har jeg her. Jeg gik lige i gang med at strikke, og så kunne jeg se, at jeg manglede sådan cirka 5 cm. Så satte jeg en markør, og så strikkede op. Så på øjemål, så kan jeg ligesom se, hvornår jeg er ved at være og have strikket 5 cm, og så stoppede jeg. Så det var ret smart. Den kan jeg godt tage ud igen nu. Sådan der. De her spiralmarkører her, dem er jeg ret vild med. Fra Coco Knits. Nu skal jeg lige om til min omgangsstart. Den har jeg jo her. Med en anden markør fra Coco Knits. Yes.
Og så strikker jeg bare lige herhen til. Sådan der. Og hvad hedder det? Lige om lidt, så skal jeg jo til at gang med at tage ind til kronen. Og første gang, så strikker jeg 6 og strikker 2 ret sammen. Og så strikker jeg 3 omgange, inden jeg laver den næste indtagning. Så se nu her. Nu er jeg ved omgangsstart. Og til, hvis du nu måske ser med, fordi du begynder. Det ved jeg, der er nogen, der godt kan lide at se med her, fordi de så er begyndere. Så vælger jeg lige nogle flere markører her, jeg lige tager frem. Så, og de har lidt forskellige farver, dem her. Det gør ikke noget. Det, der er vigtigst, det er, at min omgangsmarkør, den er en anden, så jeg kan genkende, hvor min omgang er. Og min omgangsmarkør, det er jo sådan en, der er fuldstændig cirkel rundt. Det er ikke en spiral, så det er så fint. Så prøv at se her, hvad jeg gør nu. Jeg skal strikke 6, og så skal jeg strikke 2 ret sammen. Så jeg siger 1, 2, 3, 4, 5 og 6. Sådan der. Så skal jeg lige have det hele heroppe på pinden igen. Det er nemlig lettest at strikke, hvis man har det ude på spidsen af pinden. 2 ret sammen. Og det er ligesom det, jeg skal gentage hele vejen rundt. Så i en opskrift, så vil sikkert stå sådan en lille stjerne. Og så stå 6 ret, 2 ret sammen og en lille stjerne. Og så vil der stå gentage fra stjerne til stjerne omgang rundt. Så det er simpelthen det, jeg skal gentage. Nu sætter jeg min første markør her, for så kan jeg huske, det skal jeg vise, når jeg tager ud ind næste gang, så jeg slipper for at tælle. Og så siger jeg 1, 2, 3, 4, 5 og 6. Sådan der. Op på pinden med det hele igen. 2 ret sammen. Nu trækker jeg lige igennem, kan jeg mærke, og lige kommer en markør op på min strikkepind. For jeg havde jo gentaget her. Så siger jeg igen. 1, 2, 3, 4, 5 og 6. Slut. 2 ret sammen. Sæt en markør. Jeg er helt vild med den her gule farve her. Er den ikke flot? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2 ret sammen, ud på spidsen med dem. Nogle gange skal det også være, at man bare synes, åh, det er godt nok svært at strikke 2 ret sammen i det her garn her. Så kunne man bare lave dem om til et drejet ret, men så skal man bare huske, det er det, man gør hele vejen rundt. Sådan der. Godt. Nu gør jeg lige det, jeg lige trækker det hele igennem her først. Og så ligesom vender lidt på min magic loop her. Og trækker. Min halve magic loop. Jeg kunne sagtens lave hele magic loop lige om lidt. Men jeg fortsætter lige med halv lidt endnu. 1, 2. Nu har jeg lige magic loopet den, så for at den her maske ikke skal blive forløst, så strammer jeg lige op. Det vil jeg altid gøre, lige når jeg har magic loopet. Lige stram op, så at den her maske har den stramme, så man ikke får noget, der er løst. 2, 3, 4, 5 og 6. 2 ret sammen. Se, nu tager jeg simpelthen min negl i brug herovre for at få strikket 2 ret sammen, for det er næsten umuligt at komme ind i. Det er også nogle dumme strikpinde, dem her. Sådan der. Sætter en markør. Jeg foretrækker, der er meget mere spids på. Og jeg ved ikke lige, hvordan jeg har fået fat i de her. 1, 2, 3, 4, 5, 6 og 2 ret sammen. Jeg tror, det er helt almindelige Addi-pinde. Og jeg er jo vild. Når jeg skal strikke med Addi, så vil jeg helst have Addi Lace. Og jeg mangler at prøve de der nye firkantede Addi. Dem har jeg ikke prøvet nu. Sådan der. Så siger vi igen bare lige 1, 2, 3, 4, 5 og 6. Og skub lidt ud her.
to ret sammen. Det er sådan en helt kraftanstrengelse at få strikket to ret sammen her. Og to ret sammen er altså ikke svær. Hvis du sidder og ny og ser med, så er det simpelthen i det her garn her, fordi det er lidt glat, og med de her pinde her. Så nu trækker jeg lige igennem igen med min halve magic loop. 1, 2, 3, 4, 5 og 6. To ret sammen. Nu er det jo så bare utrolig spændende at se, om jeg har slået det rigtige maskeantal op. Om det ligesom går op. Det er altid spændende at se nu her, når man ikke har talt efter sådan rigtigt. Sådan der. 1, 2, 3, 4, 5 og 6 og to ret sammen. Det var lige før, den var nem, den her. Men så kom jeg lige til at ødelægge det selv. Så, bare køre på. Da-da-da, spændingsøjeblik. Prøv at se her. Der er 4 tilbage. Jeg har slået et forkert maskeantal op. Så de her 4 masker her, de er enten for meget eller for lidt. Så prøv at se her. Så gør jeg lige sådan her. Fordi så skal der være 2, 4, 6, 7 masker på pinden. Så snyder jeg nu. Prøv at se. Jeg vælger lige at tage lidt mere ind. Så jeg tager 3 ret sammen et par gange her. Så det ligesom går lidt bedre op. Der skulle jeg lige have været smartere til efter, var. Men det har jeg ikke været. Og der var jo 4 masker for meget. Så jeg skal faktisk 4 gange tilbage. Så langt tror jeg ikke helt, jeg går tilbage. Jeg går bare lige lidt tilbage. Se her. Når man strikker baglæns, så kan man hive lidt ned i garnet her. Og så træk og strik igennem. Ind i garnet, strik og træk igennem. Jeg tror måske også, jeg har da noteret her på min opskrift. Der har da noteret, at jeg skulle tage 4 masker i og fordele den, inden jeg gik i gang. Flot, Charlotte. Læs, hvad du har skrevet, inden du bare strikker. Så trækker vi magic loopen den anden vej. Så. Se her. Så var det bare lige her. Og jeg skulle have taget de her ud undervejs. Det glemte jeg. Men nu åbner jeg lige mit opslag her. Det kan jeg også lige vise, hvordan jeg åbner. Så jeg har mine to ret sammen her. Sådan stikker ind i begge masker. Sådan der, og skal have endnu. Se, nu skal jeg så strikke 3 ret sammen i stedet for. Den smarte havde jo gået helt tilbage og gjort det hele helt fra starten af. Det kommer ikke til at ske, det gider jeg ikke. Tit så vil jeg bare gøre sådan her. Det er bare en hue. Hvis det var noget, jeg skulle aflevere til noget, eller nogen andre skulle se på end mig at lege, så kunne det godt være, at jeg havde gjort mig lidt mere umage lige et strikkende omgang tilbage. Men sådan er det ikke. Sådan der. Så kan jeg sætte min markør. Vend. Og så skal jeg bare strikke 5, inden jeg strikker 3 ret sammen. Se her. 1, 2, 3, 4, 5. Hvad nu, hvis jeg gerne vil have flere masker? Så har jeg jo bare lavet nogle udtagninger i stedet for, hvis jeg nu vil have haft flere masker, men det vil jeg ikke, fordi jeg skulle have taget 4 masker ind. Sådan der. Og det er tit, der vil stå en opskrift, at du skal tage jævnt ind, inden du går i gang med dine indtagninger. Skal de se her. 2, 2, 4, 6, 8. Jo, den er god nok. Ah, nej, der er noget, der er galt. Fordi der skal jo stadigvæk være 7. Nu kan jeg jo åbenlyst slet hverken regne eller til eller tænke. Fordi den her, den skulle have haft noget med for denne her, så vidt jeg kan huske. Så skal vi lige tilbage og se. Så går vi lige tilbage. Så ser jeg lige her. Er der nu 7 imellem dem her? 2, 4, 6. Nej, det er der ikke. Jeg tænkte nok, at jeg havde gjort lidt forkert, for jeg kunne lige pludselig heller ikke få det til at hænge sammen. Fordi min markør skulle gerne flytte sig lidt. Nå. Det er jo sådan, så når man er med på de her strik og snak her, så får man det hele med. Også når jeg strikker fejl.
Og ja, jeg strikker også fejl. Men det var da bare lige trælsende, når det så var sådan tre ret sammen, for de var jo ikke nemme. Nu skal jeg have dem travlet op igen. Se nu her. Tre ret sammen, den kan altså også være lidt svær at komme ind i, men jeg prøver. Sådan der. Og så slipper jeg den. Og så ser jeg, om jeg har fået alle maskerne med. Det har jeg. Sådan. Så jeg skulle stadigvæk sige 2, 4, 5, 6. Og så må jeg lige køre de her herned. Sådan der. For jeg skulle have nogle masker til at forsvinde. Godt, Charlotte. Sådan. Tre ret sammen. Når er det? Når er det? For, nej. Så tabte jeg den anden snor. Tre ret sammen er et helvede i det her garn her. Først så skal man ind i det hele jo. Altså ind i alle maskerne. Ikke igennem nogen tråde. Ha' det med igennem. Og det er jo også så mega glat på de her pinde her. Sådan. Yes. Det lykkes. På med markøren. Så skal jeg strikke seks igen. En. To. 3, 4, 5 og 6. Og så kan I se, så er det lige markøren her. Kommer lidt i vejen. Sådan der. Så jeg strikker 6 og 3 ret sammen ud på spidsen. Der kommer jeg ikke igennem det hele. Man kan ligesom mærke, hvis man kommer til at støde på noget på vej igennem alt det her garn her. Sådan der. På med markøren. Jup. 1, 2, 3, 4, 5 og 6. Og to ret sammen, så er vi stadigvæk to for meget, for jeg gik ikke langt nok tilbage. Eller en for meget, for jeg gik ikke langt nok tilbage. Der gør jeg simpelthen lige det. Nu skal jeg vise dig et lille trick her på næste omgang. Jeg rykker min omgangsstart en maske bagud. Kan jeg få lov? Yes, det kan jeg godt. Sådan der. Og så flytter jeg lige min omgangsmarkør. Sådan der. Godt. Så se, så strikker jeg bare lige herhen til den her markør. Zip, zip, zip. Og så kunne jeg gøre en af to ting. Jeg kunne travle den op og gå ned og strikke tre ret sammen. Men jeg kan også bare lige her give den det sidste lille indtagning her. Sådan der. Og jeg kan desværre ikke flytte indtagningen nogen andre steder hen end lige her. Sådan der. Godt. Så strikker jeg jo lige tre omgang glat. Og det viser jeg da altså ikke lige, hvordan jeg strikker tre omgang glat. For ellers så bliver det en ret lang og ret kedelig video så. Men tre omgange ret, og så viser jeg lige, hvordan jeg tager ind igen. Sådan der. Så fik jeg strikket tre omgange glat, og så skal jeg igen i gang med at tage ind til kronen her. Og nu er det så nemt, når jeg får sat mine markører op her på den her måde her. Så ved jeg bare, at når jeg er to masker fra en markør, så siger det rup, to ret sammen. Sådan der. Det her med at tage ind til en hue, det er slet ikke så svært. Noget af det, der kan være svært, det er jo for eksempel sådan som her i det her garn, hvor to ret sammen ikke er helt så let, at to drejer ret sammen, eller noget andet, måske en ret løs af, en ret træk over, at det måske vil være lidt lettere. Hvis jeg så vælger at gøre det i stedet for det, der står i opskriften, så skal jeg jo bare være opmærksom på, at gøre det hele tiden, altså på hver gang jeg laver indtagninger, at jeg ikke kommer til at lave om på det, derfor så er det vigtigt at markere sig det i sin opskrift, så man husker det. For du er ret tydeligt kunne se, hvis du først strikker indtagninger, sådan som den her to ret sammen, der jo bare, ligger her og peger til, hvad peger den til? Lad os lige trække ned, den peger til venstre, kan du se, her. Bum. Så, så vil du pludselig have en, der peger til højre i stedet for, så vil det give sådan noget zigzag noget. Det er ikke så pænt.
Så der to gange til. Jeg har så få masker på min omgang nu, for jeg har jo taget 8 masker ind på den første omgang, at nu er der plads til, at jeg kan have magic loop her på min hue. Og det er jo vildt fedt. Så er jeg fri for at sidde og strikke med den halve magic loop. Nu passer det så godt. Det jeg så gør herover, hvor det er, at jeg så har min magic loop, der smider jeg altså lige den ene markør her. Den har jeg ikke brug for mere. Det var ikke min omgangsmarkør. Men nu skal jeg vise dig, hvad jeg gør hernede for at være sikker på, at hele tiden jeg kan huske, hvor jeg har min omgang. For jeg smider nemlig også min omgangsmarkør lige om lidt. Og så sætter jeg simpelthen omgangsmarkøren ind i mit strikketøj i stedet for. Det er ret vigtigt at kunne kende sin omgang. Og der er mange, der bare tyrer til, at så kan man se ned til opslagssnoren. Men når du så også begynder at tage ind, så kan det faktisk være rigtig svært lige at få talt ordentligt op til, hvorhenne det er, at du har din omgang. Så er vi ved at være rundt. Ja, vi har. Sådan der. Jeg beklager, at jeg sidder og snøfter og sådan lidt og lyder lidt nasalt, men jeg er simpelthen så forkølet. Det er så heldigvis ved at være væk nu. Jeg lå ikke så lang tid, som jeg havde forventet. Hvis du har set videoen fra sidste uge, så ved du, at jeg blev lidt hårdt ramt. Så. Men det varede heldigvis ikke så længe, og det tror jeg faktisk er fordi, at jeg havde været til det der energiterapi der. Der var ingen kinamands chance for, at jeg skulle undgå den, men den gik hurtigt over. Jeg var syg, altså. Ja, jeg var syg i weekenden, og en lille smule mandag, og tirsdag, der var jeg faktisk på vej til at blive frisk igen. Og nu er det torsdag. Sådan der. Så tager jeg den her, jeg tog ud før spiralen, for jeg kan ikke sætte den anden fast. Den sidder fast sådan lige her i mit strikketøj, så jeg ikke er i tvivl om, når jeg når til den, at det her min omgangsstart er. Sådan der. Nu strikker jeg 2 omgange. Lad mig mærke til, at første gang strikkede jeg 3 omgange, og så lavede mine indtagninger. Nu strikker jeg 2 omgange, og så laver jeg mine indtagninger igen. Sådan der. Så har jeg strikket en omgang. Jeg kan jo tydeligt se, at det her er min omgangsstart, for der hænger min markør bare så fint. Og så strikker jeg lige igen en omgang med indtagninger her. Og det var jo det der med, at 2 masker før, så strikker jeg 2 ret sammen. Prøv nu bare at se her. Man begynder også at kan se indtagningslinjen her, ikke? Og du kan godt se, hvis man så lavede indtagning, der er vendt den anden vej, og den altså sådan skift, så kom der sådan noget zigzag. Det ville ikke være pænt. Sådan der. Og når vi er helt færdige, så kan du lige se der, hvor jeg fik reddet op med de der, jeg strikkede 3 ret sammen og sådan noget, om det ser helt forfærdeligt ud, eller om det faktisk var okay. For der er mange, der har det sådan lidt. De vil have travlet helt op, og de kan få helt ondt i maven over at se, at en, der er professionel strikker, laver sådan en fiksfakseri. Så. Ja. Men sådan gør jeg. Jeg havde ikke gjort sådan, hvis det var noget, jeg skulle aflevere. Men når det bare er til mig selv, eller til Leia, eller til Michael, så gør jeg sådan, for jeg ved, at det bliver fint nok. Det er ikke så vigtigt. Man skal ikke græde over en dobbelt indtagning. Sådan der. Jeg har lige en halv omgang tilbage her med indtagninger. Og prøv at se her. Der er ikke særlig meget garn tilbage. Den her hue her, den kunne ikke være meget større, så vil Leia ikke kunne passe den. Eller så vil der ikke være garn nok i et nøgle. Så jeg vil sige, hvis man skal strikke sådan en hue, der er større end til et barns størrelse. 4 år max, tror jeg, du kan få ud af et nøgle. Og så skal du altså have et nøgle mere, eller strikke ribben i en anden farve, og strikke ribben lidt længere, eller hvad man nu kan finde på. Spang anden ting. Nej, tror de, jeg sprang en indtagning over. Prøv at se her. Jeg kan se tydeligt, at jeg har lavet en indtagning, fordi man kan se, at maskerne ligger her sammen. Prøv at se forskellen fra den der maske til den der maske. Sådan der.
Flyp. Og nu her, når jeg har strikket den her omgang her med indtagninger, så strikker jeg en omgang med indtagninger. Og så, eller strikker jeg en omgang uden indtagninger, og en omgang med indtagninger. Og det gør jeg skiftevis, indtil jeg har en maske tilbage før mine indtagninger. Og jeg skal nok vise, hver gang jeg laver indtagninger. Det viser jeg, så de sidder der. Og jeg tror altså også lige, jeg giver også lige en omgang ret nu. Det hedder jo strik og snak. Imens så vil jeg fortælle lidt om det her med at strikke huer. Jeg strikker faktisk rigtig mange huer hvert år. Og jeg ærger mig lidt i år, fordi jeg har rigtig mange huer. Jeg ærger mig lidt i år over, at det faktisk ikke er blevet koldere, for jeg får slet ikke brugt mine huer. Jeg er ikke sådan en, der går sindssygt meget med huer. Altså, det skal være koldt, før jeg går med den. Jeg går ikke bare med en hue for at være smart, fordi jeg har også rimelig langt hår, rimelig tykt hår, og det betyder, at det hurtigt bliver rigtig, rigtig varmt. Jeg har gået en lille smule med pandebånd i år, men ikke ret meget med huer. Og det synes jeg er død ærgerligt, hvis vi skal til at have sådan et vejr her. Så ja, om det er klimaforandringer, eller det bare lige er en mild vinter. Det var også en mild vinter sidste år. Vi havde kun sne én gang her i Strybøde. Og det kan jeg jo huske tydeligt, fordi det var Lejas første sne. Altså, hvor hun ligesom var op og gå og sådan noget. Jeg kan ikke huske, hvordan det var det år, hun blev født og var et år. Men her sidste vinter, der kan jeg tydeligt huske det. Fordi vi var ude og bygge en snemand, og den er jo, vi bygger selvfølgelig Olof. Og den er jo dokumenteret. Altså, og vi virkelig filmede, at Leia var ude i sneen der. Hun kan godt lide det. Så. Men i år, der har ikke været noget nu, og nu er det altså sidst i januar. Jeg håber, at vi når at få det. Jeg ved jo, at man kan godt nå at få det endnu. Det kan man. Det kan godt nå at blive frost og blive rigtig koldt. Så det er bare som om, at jeg husker det bare, og det kan være det, fordi at jeg vil blive gammel. Jeg husker det som om, at dengang, da jeg var lærer, og det er jo bare ved at være nogle år siden, der var jeg rigtig meget gårdvagt, for jeg elskede at være gårdvagt, at det ligesom var sådan, at der var det der sne her hele tiden i vinteren. Der var rigtig meget sne. Og når jeg synes, at jeg husker sådan, så er det fordi, der altid er rigtig meget bøvl forbundet med det her sne her. Nogen, der har fået en vasker, nogen, der har fået en vasker, nogen, der har fået en vasker, og nogen, der har fået en vasker. Og det hedder så en suler nogle steder også, har jeg hørt. Jeg kan godt huske, at man kaldte det, at man havde fået sol, da jeg var barn. Men så flyttede jeg jo herover, der hedder det så en vasker. Men så hørte jeg lige ordet en suler. Og så tænkte jeg, det må være sådan en sammenblanding. Sådan, så er jeg ved omgang start, så skal jeg taget ind igen. Sådan der. Ja. Det er som om de her to ret sammen, de er blevet, og så fik jeg sagt det for tidligt, er blevet lidt lettere. Det fik jeg sagt alt for tidligt. Nu driller det jo helt vildt. Sådan der. Godt. Ja. Så. Hvis du har et ønske til, hvad du godt kunne tænke dig at se i de her strik og snak videoer, hvad det skal være for en type projekt, og det skal jo være et lille projekt, det kan aldrig være et stort projekt, fordi at, det kan jeg ikke filme sådan maske for maske. Jeg kan se allerede sådan en hue her, der begynder jeg nødt til at springe lidt over, og så synes jeg ikke helt, at det hænger sammen mere. Jeg skulle måske bare have valgt noget tykkere garn og været op på en tykkere pind til det her projekt. Men så havde det jo ikke været Lejas uge, så skulle der være en hue til mig selv. Så, og så har vi nok været ude i lige så mange masker alligevel. Det er fordi, jeg synes ikke, store tykke huer og små børn og cykelhjelm, det lige hang sammen. Der må en tynd hue til. Så det er smagsag. Jeg ved godt, at der er mange, der godt kan lide at strikke tyk strik til de mindste, men jeg er ikke selv helt vild med det. Leja har en enkelt tyk sweater, en enkelt tyk poncho, og det er okay, men jeg synes ikke, at det behøver at være for tykt det hele. Jeg bruger mest det, der er lidt tyndt for pin. 3-3,5, maks 4. Det er okay. Men når det kommer derover, så synes jeg, at det begynder at blive for tykt og for klodset til dem. Så ja. Men som sagt, nogle ønsker til, hvad man kan strikke i. Du kan jo se i playlisten, som jeg nok lige skal linke til også,
hvad der har været strikket før her i min strik og snak. Og strik og snak, det går simpelthen ud på, at jeg slår op til et projekt og snakker og fortæller, imens jeg strikker projektet fra ende til anden. Sådan der. Og det synes jeg selv er rigtig hyggeligt at lave sådan nogle lange videoer en gang imellem. Og jeg får også rigtig mange spørgsmål, og jeg tænkte, det var en god måde at kunne svare lidt mere gængs på nogle af de her mange spørgsmål. Så ja. Så har jeg lige en omgang igen, hvor jeg bare strikker en omgang uden indtagninger. Og se, det er bare så tydeligt at se, hvor min omgang starter. Jeg kan godt finde på at flytte den lidt op nu. Zip. Så sætter den bare lige lidt højere op. Og den behøver ikke at sidde sådan lige ved omgangsstart, for jeg strikker Magic Loop. Jeg skal bare kunne se, at det her, når jeg kommer til den, så er jeg ved omgangsstart. Sådan. Normalt så har jeg ikke selv alle de her markører sittende, når jeg strikker rundt. Det havde jeg i starten, og jeg synes, det var svært at se, hvor jeg var henne i mit strikketøj. Jeg kan godt finde på det, når jeg skal ud og sidde blandt andre og sidde og snakke. Strikcafé og sådan noget, fordi at, så behøver jeg ikke at tænke så meget. Hov, jeg skulle lave en omgang uden indtagninger. Der kan jeg bare se, hvor galt det kan gå. Så behøver jeg ikke at sidde og tænke så meget. Så kan jeg bare strikke derudad. Og når jeg sidder herhjemme bare med mig selv, så kan jeg jo sagtens se, hvor er det jo ret tydeligt at se, at der ligger en indtagning her. Og hvis den så skal flugte videre, så skal den strikke sammen med denne her. Og det er ikke nemt at se, før man er rutineret. Og indtil man kan se det, eller indtil du kan se det, så er det rigtig rart at sidde med sådan nogle strikkemarkører her. Sådan det er lidt ligesom at gå med livrem og seler, og så behøver man måske ikke at travle helt så meget op som ellers. Og man behøver ikke at bruge mange penge på strikkemarkører. De her fra Coconuts, de er ikke billige, men de holder rigtig godt. Altså, de går ikke i stykker. Og der findes jo både de her, der findes nogle runde ringe, der findes nogle trekantede, der findes nogle, der ligner sikkerhedsnål. De har alle mulige forskellige typer. Og jeg har lidt af det hele. Og nogen har jeg fået gave, nogen har jeg købt, og ja, jeg har samlet i mange år. Og en god ting at ønske sig, synes jeg, fordi det er, sådan, det er en lækker gave at få. Og jeg kan godt lide at have noget lækkert gear. Og så har den en sindssygt flot indpakning. Den kommer i de her æsker her. Sådan her. Nu er der lidt blandet hernede i den her. Men sådan her. Og så er der jo 60 af den her slags hernede i. Og heroppe, der kan man se farven. Og det er jo fra Coconuts. Men de her, de er fra Knit We Do. Og Knit We Do, hende har jeg et super dejligt samarbejde med. Så ja. Og Birgitte, hun har generelt bare nogle lækre ting i sin shop. det må jeg sige. Det kan jeg godt lide. Og garnet her, det var jo også fra hende af. Det skal også nok linke til nedenunder, hvad det var for noget garn. Sådan. Så er jeg ved at være rundt igen her. Så er jeg ved omgangsstart. Og så skal jeg strikke og tage ind, strikke og tage ind. Sådan der. Så nu strikker jeg to. En, to. To ret sammen. Så er der tre masker mellem markørerne nu. Det er ligesom hver gang, at man strikker to ret sammen, så forsvinder der bare en. Jeg kan huske, og det er måske, fordi jeg ikke er det største matematiske geni. Jeg er ikke så god uden min domregner. Jeg kan huske i starten, at jeg skulle lave de her indtagninger, har man strikket to ret sammen. Jeg kunne simpelthen ikke forstå, hvorfor der ikke forsvandt to, fordi man strikkede to ret sammen. Det er mange år siden, og jeg var meget ung. Men og jeg husker det stadigvæk ret tydeligt. Og jeg skulle virkelig sådan tænke over det og sådan noget. Og så fortalte min farmor mig, at hvis man strikkede to ret sammen, så blev der jo, når man strikkede dem sammen, en maske op på den nye pind. Sådan der. Og det gør der jo. Og når man så strikkede tre masker sammen, jamen så forsvandt der ligesom bare to. Så, ja. Min søster, hun er meget matematisk. Hun havde regnet ud med det samme, men hun strikker ikke så meget. Hun foretrækker at hækle.
Hun kan sagtens strikke, men hun foretrækker at hækle. Jeg foretrækker at strikke, og jeg kan også godt hækle. Jeg kan bare ikke alle de der termer. Jeg ved ikke, hvad tingene hedder og sådan noget der. Og dem, der er med i min medlemsgruppe, de har jo et kompendium om kanter, hvor de kan se mine talenter folde sig ud inden for hækling. Og der er vi blevet enige om, der er det okay at sidde og grine. Altså, der må man gerne grine af læreren. Og det er ikke ondt, det må man gerne. Fordi det er godt nok håbløst. Altså, jeg har ikke nogen flotte teknikker sådan, og gode metoder til at holde på. Alt ser sådan lidt akavet og kramagtigt ud, når jeg laver det. Og så ved jeg jo nummer to ikke, hvad de hedder. Så, men dermed ikke sagt, at man ikke sagtens skal vise et par ting fra sig. Sådan der. Nu har jeg jo tre masker her tilbage. Og så skal der bare strikkes indtagninger på hver omgang. Så nu strikker jeg bare en. Og tager ind. Og hvorfor er det, at jeg gør det her med først at starte med at tage ind på, altså strikke en omgang, og så springe tre over, og så tage ind, og så er der to omgange, og så tage ind, og så er der en omgang. Og det gør jeg simpelthen for at få den her buning på min hue flot, sådan, så det ikke bare bliver sådan en whip, lynhurtig. Jeg vil gerne have sådan en lidt langsom kurve på her. Så. Og den her, det kan jeg godt lide med det meste, jeg laver. Jeg gør også, når jeg strikker tæer, når jeg strikker vand. Og jeg kan godt lide den der langsomme boning, for så til sidst virkelig at folde sig og ligge sig pænt. Og det kan man jo også se, hvis man ser sådan en skaldet lille baby, at så starter hovedet med lige at gå lidt op, og så begynder det at gå ind og gå ind og gå rundt. Altså det er ikke bare sådan, at det bare er kugle rundt. Sådan er det jo ikke. Så. Jeg kan også se, nu bliver der færre og færre masker på omgangen. Det bliver hurtigere og hurtigere at nå rundt. Sådan der. Jeg har linket til de fleste produkter herunder. Og det er jo reklamelinks, som det tit er, når jeg har links under en video. Og når man shopper via de reklamelinks, så er man jo med til at støtte mit arbejde med at lave gratis videoer hver uge her på YouTube. Der er ikke noget farligt ved det, og det er ikke sådan, så at produktet er blevet dyrere for dig. Det er det ikke. Det er simpelthen firmaernes måde at ligesom bruge deres reklamepenge på i dag. I gamle dage satte man jo en annonce i blad. Eller i tv. Se, nu er det to ret sammen hele vejen rundt, så begynder jeg at fjerne mine markører. Men i dag, der bruger man jo tit de her, og det hedder et affiliate link. Det betyder, at jeg får en lille bitte brøkdel af den pris, du shopper for. Og det er et sted mellem alt fra 3-10%, afhængig af, hvem det er, der er firma, der giver affiliate. Jeg tror bare, jeg smider dem her. Det er vist det nemmeste. Sådan der. Zup. Så. Ud på spidsen med dem. Og den her, den er lidt svær. Og det der med, når man lige har taget ind her under, omgang under også, så bliver det ikke nemmere her. På denne her omgang her. Lige om lidt. Så skal jeg jo bryde garnet og sy igennem. Det vil jeg også vise dig, hvordan jeg gør. Det er min favoritmåde til sådan en rund top her, det er at bryde garnet og sy igennem. Hvorimod, hvis man så videoen, der ligger to videoer baglæns her på YouTube, så, hvad hedder det, så vil man se, at jeg har syet sammen op formen med åbne maskesting, så det ligesom bliver sådan en flad sammensyning. Og det her, det er sådan en rund sammensyning. Der er forskellige måder ligesom at konstruere toppene af sådan nogle huer her på. Og så er der selvfølgelig også forskellige måder at lukke af på. Og ved den her, der foretrækker jeg jo altså så at sy gennem alle maskerne, i stedet for at lukke dem af. Sådan der. Så det vil jeg lige vise dig, hvordan jeg gør. Jeg bryder garnet. Og jeg lader enden være sådan ret lang. Og det gør jeg, fordi det her, det er jo silkealpaka. Og det er glat. Det betyder, at det skal hæftes ekstra godt. Sådan der. Så tråder jeg lige en nål. Normalt så plejer jeg at bruge sådan en krum nål,
Men når jeg skal sy gennem masker her, så foretrækker jeg en lige nål. Og jeg har forskellige typer af nåle. Det, der altid er vigtigt, det er, at man bruger en nål, der ikke er spids. Sådan der. Syp. Så syr jeg bare alle maskerne af. Det var den ene side. Og så vender jeg. Og trækker bare her i, jeg trækker bare min pind, ligesom til Magic Loop. Syr lige igennem her. Jeg strammer ikke noget endnu. Og så syr jeg lige igennem her også. Og nu kan jeg smide min nål væk. Ja, min nål. Min strikkepind. Jeg var lige lidt engelsk op i hovedet og sagde needle. Og jeg er jo rigtig dårlig på engelsk, så det er helt fjollet, at jeg lige var engelsk op i hovedet. Sådan der. Så tager jeg hånden ind i huen nu. Og så prøv at se her. Nu kommer jeg jo heroverfra. Skal jeg finde den første maske, jeg syede igennem igen. Den ligger lige her. Jeg syr lige igennem alle maskerne to gange, sådan så tråden den ligesom er igennem to gange. Og jeg strammer ikke rigtigt til endnu. Jeg syr bare lige så forsigtigt her. Sådan der. Sådan, nu kan jeg så stramme til. Sådan der. Og så tager jeg lige ind her. Prøv at se, jeg stikker ind her i midten. Vender rangen ud. Hov. Beklager jeg, hvis du bliver søsyg. Og så er jeg jo venstre hånd, og så skal jeg lige holde med højre. Og så syr jeg med venstre. Jeg skal have hæftet lidt ender. Og jeg starter lige med at bare køre igennem et par tråde her op. Og jeg prøver ligesom at splitte min tråde lidt ad, så jeg ikke syr under en maske. Jeg splitter og splitter og splitter. Sådan der. Og så skal jeg lige se, begynder det så at ligne, at jeg har noget hæftigt. Yes. Det jeg så gør nu, det er, at jeg går ind og hæfter med maskesting her. Og det betyder simpelthen bare, at jeg forsøger at følge en maske her på rangsiden. Så jeg følger ligesom trådens gang på en maske. Jeg syr ikke ind under trådene, jeg syr ligesom igennem trådene. Nu prøver jeg at vise dig her, hvordan vi kan følge en maske. Her kan man se, der går tråden, den går her. Går den op her, går den ned her, og ned her, og op her. Og det er også noget, der er svært at se. Lige i starten, når man er ny strikker. Men jo mere du strikker, og jo mere du prøver, jo mere, eller jo lettere bliver det at se. Og læg mærke til, at jeg strammer slet ikke noget. Jeg syr bare sådan med let hånd. Og garnet, det er meget, meget glat, så det vil helt sikkert prøve at arbejde sig fri. Så derfor så er det rigtig vigtigt, at jeg syr langt hen. Jo glattere garn, jo længere skal du hæfte. Jo mere ro og jo mere struktur det garn har, jo kortere behøver du at hæfte. Sådan der. Nu skal jeg lige se her. Normalt så plejer jeg bare at klippe nu her, men fordi det her det er sådan noget, silkegarn, der er lidt drillagtig. Jeg plejer at klippe og så lade en lille dusk hænge her tilbage af garnet. Men som sagt, fordi det her det er lidt drillagtig, fordi det er så glat, så lader jeg enden her være længere, end jeg normalt vil. For jeg vil ikke have, at den her ende her den popper ud på retsiden, og jeg vil for guds skyld heller ikke have, det travler op. Det jeg gør nu, det er, at jeg går ind og frynser. Og frynser, og frynser, og frynser, og frynser, og frynser. Og det gør jeg for, at
hjælpe garnet med på sigt og kan ligge her og filte sig en lille smule ind i hinanden. Så jo mere den bliver brugt, jo mere vil det her ligge sig ind og filte sig ind her på indersiden af huen. Sådan her. Nu kan I næsten se her, når jeg bare viser en halv hue, hvordan at huen den folder sig flot her. Jeg har en ende mere, der skal hæftes, og så skal den have et vandbad og ligges og tørre flat. Og så når den er tør, så vil jeg vise, hvad jeg gør for ligesom at sætte en pongpong på, der både kan tages på og tages af. Når jeg hæfter i ribben her, kører jeg bare ind her og følger ribbens tråd op her. Syp. Og så stikker jeg lige ud her. Sådan er den ligesom kørt op her, til den kan blive hæftet, ikke? Hvis det havde været almindelig uldgarn, så er jeg måske bare lige hæftet hernede til, og så hæftet halvt op her på samme måde, og så brudt garnet. Men det er jo det her silkealpaka. Den her gang, der tror jeg, jeg syr den anden vej. Sådan der. Jeg kan lige se, at lyset det falder rigtig dejligt lige nu. Så det kan være, det lidt nemmere at se hernede nu, hvad der er, jeg gør. Og dog. Når jeg ryster med det. Det her garn her, det er svært at stikke ind i. Der kunne jeg måske godt være tilbøjelig til, og så skifte til en nål, der havde en lille smule spids nu. Men jeg tror faktisk ikke, jeg har en, der er til så tyk garn. Jeg tror kun, jeg har synål. Sådan der. Her, fordi jeg allerede har hæftet nogle masker i min rib, behøver jeg ikke at hæfte helt lige så langt her med maskestæng, som jeg gjorde før. Så, men jeg vil også vise, hvordan jeg vasker. Sådan der. Så klipper jeg, og det er det samme, jeg gør her. Lad den her ende her være sådan ret lang. Prøv at se her. Hvis jeg lige sætter den almindelige stoppenål her ved siden af, så se. Cirka lige så langt som øjet. Frynse, frynse, frynse. Sådan der. Godt. Nu skal du bare se her. Jeg vasker den nemlig i maskinen. Jeg har brugt sæbenødder i vasken den her gang, og så har jeg vasket på et uldprogram på 30 grader, 800 omdrejninger i min vaskemaskine. Jeg har vasket en strikprøve for inden. Og så når den er færdig, så glatter jeg den og tørrer den på et håndklæde liggende flat, og jeg vender den sådan flere gange i løbet af tørreprocessen, hvor jeg gør det her med lige at glatte den og af den lidt, for at den ligesom bliver rigtig fin. Jeg har sådan en idé om, at fordi den har det her smukke lange bånd på, at den så ligesom kan bindes fast herinde i huen. Og prøv lige at se, hvor fint den blev her efter vask. Stadigvæk ikke sådan 100% jævn, men klart meget mere jævn i maskedefinitionen, end der er strikket. Og den er også blevet lidt mere slap i det. Sådan der. Så den skal nok blive god. Se, vi har jo hullet her. Så det jeg lige gør her, det lukkede jeg nemlig ikke sådan 100% til. Det kan man jo sagtens gøre, hvis man nu ikke vil have sådan en bånd hernede i. Sådan der. Og det, der var meningen, det var jo, at huen den skulle bruges under cykelhjelmen, og når man så skal afsted på cykelhjelm, eller på cykel med cykelhjelm, så er det irriterende med sådan en pompon der, den kan jo ikke rigtig være der. Og det med tryklåsen, det duer ikke herhjemme. Og så synes jeg heller ikke, at det duer i forhold til sikkerheden, hvis hun falder af. Skulle uheldet være ude. Jeg kunne sagtens lige prøve at se, om jeg kunne binde en sløjfe nu her. Sådan der. Og så se, om den ligesom holder på det. Det er mit første forsøg. Og der skal man godt nok, jeg hiver ret meget til nu. Der kan man ikke hive den ud. Så jeg tror faktisk, det er det, der bliver min løsning. Det bliver den her sløjfe her indeni. Sådan der. Og den sidder jo ikke helt stramt til hovedet, når hun har pongpongen på. Så kan den lige trækkes lidt op, og så hænger slaske lidt, så den vil jo ikke irritere hende. Min plan B,
det var, at jeg herinde ville have hæklet sådan en transe i hver side. I ved, bare ligesom sådan en knaphulstranse i den ene side, og en knaphulstranse i den anden side. Og så ville jeg køre båndet igennem dem. Og så, bindesløjfen. Så det var min plan B, men min plan A, den holdt. Jeg havde ikke prøvet den af, inden det var, at jeg viste, at jeg havde faktisk også troet den nål, hvis det skulle til. Men det bliver ikke nødvendigt. Så det var Lejas hue, der er færdig nu, og jeg synes bare, den her pompon sammen med den her farve her, det er jo helt fantastisk. Og jeg har varet garnet her. Jeg har 15 gram tilbage. Prøv at se. Det er simpelthen så fint. Og ja, jeg tror altså, det er sådan en, jeg er nødt til at gemme, fordi den bare er lidt lækker og blød. Så det kan være, at jeg laver et lille nøgle af det, og så kommer det ind til Lejas garn, fordi Leja, hun har jo også garn. Hun synes jo selv, hun strikker. Så kan hun få det at lege med, så ruller jeg et lille lækker nøgle til hende. Så Leja, hun kommer ikke til at vide, hvad akrylgarn er. Hun kommer kun til at kende alt det gode. Tak for, at du så med. Jeg håber, du kunne lide den her video her. Og ja, hvis jeg har nævnt noget i videoen her, som du ikke finder link til forneden, så skriv endelig bare en kommentar, så skal jeg nok hjælpe dig, eller hvad man skal sige. Den her, den er ubeskrivelig blød og lækker. Og så er den jo vegansk. Der er ingen dyr, der er kommet til skade. Og den er øko. Den er mega lækker.